Jeg er Carlo, 35 år, født og opvokset på Christiania, medstifter af Christiania Bryghus. Det var ikke mig, der kom med ideen, det var Allan og Niels. Vi er jo et specielt bryghus, fordi vi er jo proudly brewed with hemp. Så vi prøver at komme lidt i få fat i den tid der, som Christiania har tabt, med at nu arbejder vi hampens vej. I stedet for den ulovlige hamp, så kører vi den lovlige hamp. Niels er administratoren bag firmaet og står lidt for alt det, der skal skrives og ordnes fra computer, hvilket er en stor del, når man skal have et firma. Allan, han er ligesom den anden Christiania-mand på holdet, og vi har også hans søn tilknyttet på holdet, som står for barn hernede. Allan, han skal stå for de ting, der skal være til brygget, og det spiller på de dage, vi skal brygge, og så står Niels for at sammensætte opskrifterne. Og så er det faktisk mest mig og Allan, der piller ved brygningen, og Niels, der har næsen og forklarer os, hvordan de forskellige ting hænger sammen med de humletyper, vi bruger, og de forskellige B-produkter, og hvad man nu end skal proppe i af puré og andre sjove ting. Så vi lige opvejer meget godt for hinanden herinde, og vi har været så heldige at få det her lille hus. Det er jo fra den gamle bunker, som var i starten af 1900-tallet. Det tog os 2 år for at finde et sted herinde, så vi er faktisk 6,5 år gamle. Men så kom Allan lige pludselig med den idé om, at vi tager den gamle bunker, og så etablerer vi et lille bryghus på siden af den, og laver vores lille laboratorie. Halvvejs i processen spurgte Niels så, hvor har I tænkt jer at sælge øllen fra? Og vi kunne ikke rigtig få noget sted herinde, og så måtte vi jo rykke hele vejen ud til kanten af vejen derude. Og så blev vi måske lidt uvenner, eller rader os lidt uklar med de nærmeste naboer, fordi tingene gik så hurtigt. Men det er sådan en ting, der sker på Christiania, at man bygger, og så spørger man om tilgivelse bagefter. Hvis du spørger om tilladelse, så får du oftest bare et nej. Men det er jo mange andre steder også. Bare se på GoBoat i havnen, ikke? Vi byggede også under for loven. Nu har det en kæmpe millionfirma, ikke? I starten så prøvede vi bare at få en masse erfaring til at på bryghusture. Og vi bryggede i Litauen. Vi bryggede Bombay, som er vores mest kendte øl, som vandt Natholdets juleklænder i 19. Den bryggede vi ude i Nordhavnen, ude hos Niels, på hans lille kontortoilet. Og det var først tredje gang, vi faktisk ramte den præcise smag, vi ville have med den rette procent. Det gik så hurtigt i starten, så vi ikke rigtig måske kunne følge med. Vi har jo hele Christiania, som vores baggrunder, de sælger jo alle vores øl herinde, så det fungerer meget fint. Men vi mangler stadig det der sidste hop at komme ud i verden, og vi leder i rigtig, rigtig hård kamp herinde med at få vores eget produktionssted på Christiania. Det er meget vigtigt for vores historie, at det er herinde. Lige nu så har vi stort samarbejde med Amager Bryghus, hvor vi tog ud og brygger den første øl sammen med dem, laver lidt PR, og så tager vi faktisk bare hjem igen og sørger for, at det bliver solgt her. Og når vi vil have nyt, så ringer vi bare derud, og så tager vi selvfølgelig ud og besøger dem i ny og næ og henter lidt øl efterhånden. Og vi har lige her i sidste måned haft 2 collabs, som det hedder, når man får venner ind og brygger. Selama fra Finland og Ølgod, som er Mads, som har en bar nede i Barcelona, som vi var nede og besøge til ølfestivalen i marts måned. Så vi har lige brygget her for en måneds tid siden. Men ellers så har det gået lidt stille i år, vil jeg sige. Fordi vi også har fokuseret mere på salget heroppe, og fordi vi faktisk har brygget omkring de 50 her allerede. Så vi har en masse i vores kalender. Og så skal vi faktisk bare bestemme os for, hvad vi vil lave. Og så tager vi ud og snakker med Amager Bryghus og laver den sammen med dem. Og så kører den lidt derfra. Vi har også alle sammen arbejdet ved siden af, for at få det fuldstændig til at løbe rundt. Og så det her, det er vores passion, kan man sige. Selvfølgelig kan man have flere passioner også. Men vi mangler lidt at komme tilbage på det spor der, hvor vi bryggede hele tiden. Ligesom de første år, første halvanden år, der bryggede vi hele tiden. Og det var faste dage, en gang om ugen, en gang hver anden uge måske. Vi kan også kun brygge 150 liter om ugen. Og det gør så, at der kun kommer måske 120 liter ud af den, fordi meget af det bunden, det er humlespilder. Jamen, den gamle Christianiaøl, vi har herinde for det med 3 prikker på, det er jo en gammel Thistedøl. Det er faktisk en standard pilsner deropfra. Og derfor så blev vi enige om, at vi skal selvfølgelig gå ind og lave noget anderledes, og vi skal så hurtigt som muligt prøve at få smidt den ud. Men vi skulle selvfølgelig have noget slogan, alt vores øl er med hemp, så vi ligesom proudly brewed with hemp. Det er det, vi gør, og det er ikke, fordi du bliver høj af det eller skæv af det. Vi gør klar til det selvfølgelig med en legalisering, som vi allerede har lavet noget, der hedder legalized. Så da det en dag kommer, så kan vi selvfølgelig proppe noget THC i og give en lille virkning, så man også får en lille anderledes boss, end ikke kun fuldbossen. Men indtil videre, så er det hampefrø fra Møllerup Gods af. Det er et sted lige uden for Aarhus, som er en stor hampefarm, og alt er miljøgodkendt og fødevaregodkendt. Så på den måde, så har vi bare kørt med dem siden starten af. Han er super sød og
Så det er faktisk bare for at proppe lidt ekstra korn i, som giver en lille en note til sidst. Hvis du har røget meget før, så kan du måske smage den lidt nemmere, end hvis du ikke har røget. Men ellers er det bare lige for at have lidt, gøre det lidt specielt på en sjov måde, fordi vi er jo ikke helt normale herinde heller. Så den med hampen, den var hård i starten og skulle vende sig til hampe-logoet. Ja, nu har jeg så Acapulco-trøjen på her, men vores logo der havde den store hampe-logo midt i det hele. Det skulle vi lige vende os til, men det har vi så gjort nu. Men det tog sin tid, fordi man skulle fokusere på øl, når man ville ikke blive peget på, som om man var den der ryger, bare fordi man var fra Christiania af. Men det er jo en af de få fordomme, der var tilbage. Ellers så resten, der er jo sådan rimelig normalt herinde nu, efterhånden. Hvorfor skal der være et bryghus på Christiania? Kig på mange andre byer, der har et lille lokalt bryghus. Kig på Göteborg, som er Sveriges ølmekka, der har et bryghus på hver anden gade. Så selvfølgelig så skulle vi jo have vores eget lille brygsted herinde. Fordi mange steder i byen og mange steder rundt omkring i verden, de har slet ikke samme brand eller samme navn som Christiania. Altså Christiania, det er jo et navn, man virkelig kan få gås ud af rundt omkring i verden, fordi der er så mange, der kender til det. Så det lå lige til højre benet, og nok har man jo snakket om at åbne en bar og lave mange sjove ting, men lige et bryghus, den havde jeg ikke lige tænkt på. Vi snakkede i starten bare om at have vores egen vodka, ikke? En Christiania vodka, ikke? Det var okay. Så da Niels og Allen pludselig kom og spurgte, om jeg ville med det her Christiania bryghus, så hoppede jeg i med to ben, og det har jeg gjort lige siden. Og når der kommer venner udefra og skal ind og oplever, eller besøger os og oplever stedet, så bor de næsten altid hjemme hos mig. Fordi det synes jeg er en vigtig del også med det, vi er, at de får den der hele Christiania-tur og oplevelser indenfra, hvor der er så forskelligt med, hvad man hører udefra. Selvfølgelig så skulle vi have vores eget bryghus herinde, og det er også stort set også alle, der sælger den på Christiania. Så det er vi jo rigtig, rigtig glade for, at vi nåede så langt. I starten var det meget sådan med, hvad er det for noget øl, I laver? Fordi at faktisk herindefra, der vil de jo helst bare have en øl, der ikke smager noget. Så vores pilsner er okay for dem, men de andre IPA, New England og West Coast, og hvad vi end prøver at lave, også de sours for den sags skyld, de er jo meget no-go for de der alkodrenge, kan man sige. Du ved, det er dem, der drikker øl mange gange om ugen. Men vi er jo bygget lidt af turismen herindefra, det er dem, der ligesom sørger for os. Men ellers så har vi jo rigtig mange lokale, der også kommer her, men det er lidt mere rundt omkring for Christianshavn og Amager og Indre By, der kommer og besøger os. Så det var faktisk rigtig svært i starten at skulle prøve at overtale vores egne venner og vores egen lille lokalbefolkning på de små 900 mennesker, som vi er. Eller der er kun 700 af dem må drikke, fordi de sidste 200 børn selvfølgelig. Så for dem at få overtalt til, at hey, det er altså noget, I skal vende jer til det her. Der er de så rimelig meget med nu. Det er stadig sådan, altså jeg er med over i fodboldklubben også, så når vi har fester derovre, så er det sådan, jeres øl, ej, nu stopper du, Carl. De smager for meget, du ved ikke. Vi tager sgu noget Hancock i stedet for, ikke? Men sådan er det bare nogle steder, så det er meget tilvælding. Vi lavede en 50-års øl også, og der var det sådan, der prøvede vi jo faktisk at gå hen og lade være med at lave en øl, der faktisk smagte af særlig meget. Så vi lavede en let session, som faktisk var på 4,7 også, som ikke rigtig havde den tunge smag, men den var stadig lidt bruset og lidt krumset, men den havde ikke den kraftige, heftige smag, bare med Simcoe, som er en meget let humle ved siden af. Den blev taget meget godt imod, men alligevel så går folk jo hellere hen, og ja, den står faktisk her med det store 50-logo på, ikke? Christiania er lige blevet 50 år her for 3 år siden. Vi er jo for 71 af. Ja, der skulle vi selvfølgelig lave en øl nu, når vi lige var startet hernede, og der gik vi også ud og lavede den her med det samme, så vi havde noget til folket. Og den gik jo rigtig godt, og vi købte måske bare lidt for meget af den, fordi vores festival, som skulle have været på hele Christiania med Lucas Graham og alle mulige store, Suspekt blandt andet også, som er vores gode venner, den blev aflyst af intern fnider og for dårlig koordination, men det er igen det Christiania. Vi går ind og hopper i med to ben, og så kæmper vi helt vildt meget en måneds tid, så finder man ud af, at der måske ikke er så mange penge i det, jeg bliver nok nødt til at tjene nogle penge på et andet arbejde. Og bruge lidt mere tid der. Den havde vi jo rimelig meget tilbage, da det var et festival, der ikke rigtig blev til noget, fordi vi havde jo regnet med en 10-20.000 mennesker herinde, og knald på ligesom til søndagskoncerter nede på Nemo. Men vi fik prøvet at lave øl, når vi tog nogle chancer, og vi fik jo også solgt den i sidste ende, og så gav vi den ud til masse spons også til vores venner, og sådan, når de endelig skulle bruge noget her og der. Så den er skarpet af vejen nu, hvis man kan sige det sådan. Men her har vi også gjort det sådan lidt gammeldags med vores små branding-etiketter her, der har vi jo ligesom smidt ind, når der den der hånd, der smadrer kanylen der og sagde no to hard drugs, og
Og vi prøver at gå meget lokalt med mange af de ting, vi også laver, ikke? Christiania er jo en fantastisk lille fristad, som er meget anderledes nu, end da man var lille. Men der er kommet lidt af den der vibe tilbage igen, fordi man også har lukket Pusher Street, så der er lidt mere tomt på gaderne. Og der er sådan lidt mere frit. Der kører ikke elcykler rundt med fart på og store tasker på ryggen og politiet løbende efter sig. Men vi har altid haft det der med, hvis der er nogen, der gør det, så træder man lige lader elcyklen eller dem kommer løbende forbi, og så træder man ind og spærrer vejen for politiet. Det, der er det værste nu her, det er faktisk at skulle vende sig. Ikke det værste, men det, der er rigtig øv, det er, at man faktisk skal vende sig til politiet i gadebilledet, fordi vi har altid kunne passe os selv. Christian kan være lidt opdelt på mange punkter, men for mig har det altid været en fristad, og det har været rart at leve her, og det er et sted, hvor jeg selv vil have mine børn til at vokse op, og jeg har tænkt mig at blive boende, ved mindre jeg flytter til et andet land, så skulle det være Sydamerika, eller prøve den vej fra. Fordi at, ja, Christiania, det har virkelig den der store betydning i mit liv, som jeg ved, har svært ved at beskrive, men jeg vil aldrig nogensinde ændre min barndom til noget andet. Vi var, tror jeg, 12-13 drenge i min generation fra 88 til 90, der alle sammen kendte hinanden og havde altid nogle steder at være, og vi havde mange mødre, der passede på os, og en 2-3 fædre, der også var i nærheden. Men de var her altid, og dengang der havde de den store dialog med det gamle Pusher Street, det var dengang før. Anders Fogh kom ind og sørgede for, at de to alle vores christianitter i det der Swiper Nordlys sag. Fordi der kendte alle, og der var ro på, så man vidste, hvad der skete med ens unger. Og så kom der jo lidt den øvetid, der har været der lidt på det seneste. Men jeg har næsten kun positive ting at sige om det. Specielt fordi vi er lige her nu, hvor det er sådan rigtig roligt at være igen. Og man kan fokusere på de gamle ting. Og det eneste, der er lidt frustrerende for mig, det er den der cykelsti, der går fra Ender Nyhavn der og så over til Amager. Fordi det er lige dernede, jeg bor. Så jeg har heller aldrig rigtig haft det her pres for downtown Christiania og alle de turister på samme måde, som mange af mine venner og familie har heroppe i den ende. Så jeg har lidt mere det der frie manana-manana-tilgang til livet, med at vi skal nok løse det hele på en eller anden måde. Så slap dog bare af og lad være med at blive sur. Det kommer man sgu ikke nogen vegne med. Christiania var det fedeste. Og mor hun kom i 78 om foråret, og far han havde været her et par år tidligere, men kom tilbage igen, efter han havde været nede at bo i, eller overbo i Thy lidt igen. Og så kom han her til med min storebror, som også bor herinde stadig den dag i dag, og det gør min far og mor så også. Og de var sammen i cirka 10 år, før jeg kom til verden. I 89, så gik de så fra hinanden kort tid efter. Og jeg har fået en lillebror efterfølgende, som så var lidt mere tjekket, lidt mere... Der skulle være styr på livet. Han har også startet andre firma den dag i dag og bor i en fin lejlighed ude ved starten af Nørrebro og sådan noget. Så han ville lidt noget andet, hvor jeg har valgt at bare blive boende herinde og stadig bo mange år uden noget varme, centralvarme og sådan nogle ting der, hvor man så nu har fået styr på det hele. Så vi er alle vokset op med de forskellige baggrunde, men kærlighed har vi fået rigtig meget herinde fra Christiania, og vi er utrolig gode med det sociale og de forskellige kulturer, der er, fordi vi har så mange kulturer herinde. Så er vi måske ikke så skarpe til at læse nyhederne, eller bare læse i det hele taget, ikke? Eller lave forsikringer og de ting der, ikke? Hvad skal man også bruge det til? Så det er bare stress, det er bare penge ud af lommen, ikke? I sidste ende. Jeg bor faktisk i hus sammen med min mor. Så min mor har underetagen, og jeg har overetagen. Så vi har lidt over 100 kvadratmeter hver, med stor fælles have, og kan se Refshellevej og vandet på den ene side, og så Langgaden, det er den, der kører ned forbi, ned til Hestestallen på den anden side. Og så vi bor alle sammen nede i Mælkebøtsområdet, som er det mest etablerede område på hele Christiania, vil jeg sige. Fordi vi var lidt foran tiden også, da vi var små, der lavede de hele græsplænen, fordi al jorden er giftig herinde. Og man er ligesom opvokset med, at nu handler vi, og vi lægger penge til side i områdekasserne, og vi sørger for, ligesom, der skal være styr på det, så man ikke selv skal kæmpe for meget med at tage lån andre steder, og så man altid kan gå ind og sørge for at få ordnet de små ting, der er. Vi er kommet ind under lejeloven, og nu kan man jo tage renoveringsfinansieringslån, så du kan tage lån i din bolig. Du kan tage nogle lån herinde, der så gør, at din husleje stiger lidt, men du kan også lave dit tag en gang for alle, i stedet for at lappe det hver andet år, og de ting der. Så jeg har så bare valgt at smide alt, hvad jeg ejede, og havde i mit hus, så jeg ikke skulle stige husleje, så jeg stadig ligger meget, meget, meget lavt.
Jamen, velkommen igen her til Christiania Bryghus. Vi skal på en lille hurtig rundtur her. Det er jo ikke så stort. Vi har små 42 kvadratmeter heroppe og 37 dernede i bunkeren. Men I kan se her, vi har lidt merch hængende. Vi har et lille menukort hængende. Og så har vi lidt ekstra øl hernede, som man ikke har på menukortet, men det er nogen, vi skal have med til vores beer walk, som vi også laver herinde. Ellers så er det her, vi faktisk, nu har vi jo mange stole udenfor, som I kan se. Ellers så her, så har vi lidt ekstra plads, hvor vi kan sætte folk ned om i de kolde perioder. Og det er også her, vi faktisk brygger. Det er meningen, vi snart skal have rykket hele baren herover, så vi får mere udsyn, så vi laver lidt mere japansk stil. Men lad os komme ned og kigge i bunkeren, som er fra starten af 1900-tallet. Vi har vores linter, som vi tager med på tur der, fordi det var meget det, vi gjorde i starten, og det er sådan nogle små ølanlæg, vi har. Ellers så har du de små brygkedler, vi har, og der har du en hot liter tank, og du har ellers er det massen, du har med den her. Og så har vi nogle fermenteringstanke. Vi kører med SS Blickmann og Brewtech selvfølgelig, tysk-svensk, og så har vi en gammel kinesermodel dernede, som er inderisoleret også. De andre kører på køleanlæg og varmelæmer. Ellers så har vi selvfølgelig en lille håndvask og en masse brygudstyr. Farven var vi sådan meget i tvivl om, hvordan den skulle være i starten, så da de først kom malerne, der havde vi smidt den farve væk, vi faktisk ville have, og så fik Kent, som er vores gamle havenisse, den første brygger, som vi faktisk havde på Christiania, fik lov til at vælge den. Så vælger han den her teknogule. Den har vokset rigtig, rigtig meget på os, men vi ville gerne have, at det skulle være en humlegrøn farve. Men det giver lidt mere industrilugt, at det er så lyst en gul grøn farve, vi har hernede nu. Så ser du meningen, at vi skal have alle frustationerne stående hernede, så vi trækker dem igennem hullet derop, som er blevet lavet. Og så skal vi ligesom ikke have alt det der rod op i baren, så er det kun hernede bagi. Jeg vil prøve at vise lidt hamperfrø, hvordan det er, dem vi bruger dem. Det kunne jo sagtens ligne den rygeham, du hiver op af en plante jo. Men det er helt standard godkendt fødevareshamp for Møllerup Gods af. Alle de hampefrø, vi bruger nu til vores brygproces, det er jo ristet hampefrø. Så du har den lille ristet overflade, så det giver lidt mere kras karakteristisk smag, frem for de afskallede, som var meget milde, meget bløde og runde i sig. Så alt, hvad vi har nu, det er ristet hampefrø i hele vores øl. Det første, der sagde ja til det med at åbne bryghuset her, det var, at Niels han købte en rejse til mig til München, hvor jeg skulle til ølmesse i 4 dage sammen med en makker, vi har også fra Litauen af, som så tog mig med rundt, og der fandt jeg ud af, at yes, man sidder jo til nogle foredrag de første 2-3 timer, og så bagefter, så går man faktisk bare og får noget lækker frokost, og så starter man mølledrikningen, og så har man måske lige et foredrag kl. 3-4 igen, hvor man sidder lidt halvtræt, og så fortsætter man mølle igen. Så jeg røg lidt ind i den hele den der ølmækker der. Jeg har altid spillet fodbold, og jeg godt kunne lide øl, men jeg har aldrig rigtig taget det så seriøst, som jeg faktisk gør nu. Nu har jeg også fundet ud af, hvad øl er. Det vidste jeg slet ikke dengang. Dengang kunne jeg bare lide en standard classic, ikke? Eller en ale 16. Ikke? Det var jo det, man faktisk bare drak. Så på den måde der, så er jeg rigtig, rigtig glad for at få den viden. Og kommet så langt den dag i dag, at jeg faktisk kan brygge min helt egen øl. Og jeg skal også holde 35 års fødselsdag her om 2 måneder, så vi skal også brygge min egen øl her i starten af august. Og det kan man jo heldigvis, når man har sit eget bryghus. Og når det ikke er så mere end 150 liter, så er det jo også lige underkanten der, så man skal jo ikke rigtig punge ud så meget heller, eller gå ud og købe det, så det er bare for at lave noget sjovt. Meget simpelt, altså hvis du tænker på kun med hampen, men ølprocessen er jo sådan lidt mere knørklet. Altså du har jo dine 3 tanke, hvis man skulle tage den fra bunden af, så har du kun en tank, der er ren vand, det er en hot liter tank, og så har du din mash, det er der, hvor du tilsætter malten i, det er den i midten, det er det, der danner sukkervandet, hvor alkoholprocenten kommer ud efter, den står og gærer over i fermenteringen. Når du har fået hele din mashtank over i fermenteringen, så er det så der, du får lov til at lege med alle de sjove ting, som humler og puré og honning og hamp, og hvad du end med gør. Altså, vi oftest i vores øl, så lægger hampen i det sidste 20 minutter til kvarter, for at give det en lille overnote, som bare måske giver en lille bitterhed, eller lige en lille stik af krydder på tungen der, som ikke giver for meget, men vi har også lavet andre øl, hvor det har været i allerede efter 10 minutter kvarter. Og det er måske oftest lidt mørkere, især vores West Coast. Vi har jo en Trainwreck, vores humlebombe, sådan en rigtig mandøl, kan man vist roligt sige. Der er også en IBU på 140, og der lagde vi den i allerede efter et kvarter, hvor den så ligger og arbejder med alle humlerne, og det giver jo også en bitterhed til sidst. Så på den måde så har vi prøvet lidt det hele,
Og grunden til, at vi også brygger med Amager, kan jeg så sige også, det er jo ikke kun fordi, at de ligger tæt på, men det er også fordi, de laver virkelig en en-til-en smag, og de er et fantastisk bryggeri, der har passion med sig, og de har virkelig kærligheden til øllen. Og det går ikke for hurtigt, og man får den vare, du faktisk bestiller eller genbestiller. Første gang, vi kom ud og brygget med dem, der havde vi en lille hamplante med til dem. Og da vi kom ud efter sommeren, der stod den helt op i taget, helt op i loftet på dem, eller på deres lille bygning der. Inde ved kontoret og sådan nogle ting, sådan noget synes vi jo mega fedt, fordi det er også lidt skæve i eksistensen ligesom også, ikke? Men ellers er brygning, det er en meget, meget sjov proces. Det er jo hygge. Spiser morgenmad sammen, og så starter du måske, så bliver klokken jo 11, og der har du halvdelen af brygget klart, og så skal man jo lige have en øl og smage en enkelt eller to. Det er derfor, det er sjovt med collabs, ikke? Fordi hvis du tager andre steder hen og laver collabs, som det hedder, når man kogebrygger eller brygger sammen med nogle venner, så drikker du alle deres øl, ikke? Så det er jo sjovt, men der er rigtig mange, der vil til Christiania for at brygge. Fordi det er jo Christiania har, som vi snakker om lidt før, et stort brand. Jeg har så heller ikke været den, der er gået mest op i selve detaljeringen. Man kan hele håndværket i det. Og ved måske, hvor lang tid de kan gære, og man kan tage nogle mål på det. Hvor Allan og Niels, de er meget mere punktlige, altså virkelig tal hele tiden. Og vi har også haft nogle andre venner inden, der har været rigtig meget med på det. Og på den måde, så lærer jeg jo også derfra, ikke? Vi havde lært rigtig meget af en cocktailmand, som jeg arbejdede meget sammen med, der hed Gromit, som gik bort for 2 år siden, fordi der var en kæk, der sprang og knuste ham, og så han gik ud på stedet. Så det er vores største chok i alt det her, vi har haft gang i nu her. Ellers så har vi kørt sådan rimelig meget sådan her, lidt op og lidt ned og sådan noget. Der kom lige en lille nedkurve. Han havde den der gå-på-mod. I har det her brand, men nu tager jeg fandme sammen, man. I skal bare lave øl hele tiden, du ved, ikke? Og det skubte jeg, ikke? Og det havde vi lidt brug for hende, fordi vi er lidt det der laid-back hold. Den normale brygvej for mig til, hvad man skal lave øl, det er jo, at man har en lagerøl, man har en New England, man har måske en belgisk, og så har man en mørk, 2 eller 3 af dem. Vi er jo så gået over til at lave måske 20 New Englands. Det er New England IPA, det er den lidt mere ufiltreret IPA, som har sådan et grumset farve, som vi elsker hernede, som går rigtig, rigtig godt hånd i hånd med hamp også. Så dem har vi rigtig, rigtig mange af. Vi har også lavet den fejl, vi måske arbejder lidt for hurtigt op i processen, i procenterne. Og det er derfor, vi måske er gået lidt mere til en session. New England, den her legalized, som er nede i 4,7. Og prøve at lave nogle blueberry kush, nogle sours, som også er lidt længere nede i det, så vi har lidt til det der mellempublikum, der vender smagen noget andet, fordi ellers bliver man rigtig, rigtig fuld af vores øl. Og så har vi jo selvfølgelig lavet et par lagerøl undervejs også, og vi har også lavet nogle mørke, og vi har også været hen og lavet noget mjød. Vi skal over til Malmø Bryghus og lave en braggart snart, det er lidt mere en sodavands lækker øl. Vi har også lavet en øl sammen med Bicycle Brewery ude på Østerbro, og det var en brutter IPA, Dry Pedersen kaldte vi den. Lidt af hvor vi havde en sjov tegning af en mand på en Pedersen-cykel. Fordi den Pedersen-cykel kom jo også herindfra, og Alex synes, det var en fantastisk idé. Det var en fantastisk lækker øl. Lidt bitter i det, men også meget fin. Lidt stikkende måske, med lidt bobler på toppen også, hvis man kan gå lidt mere hen mod en. Kan man må heller ikke sige champagne eller sammenligne det med det, men den vej hen af i hvert fald, hvis jeg skulle prøve at forklare det. Med kaskader af mosaik og en humle, der hedder Søvs, og så lidt citra også på 5,8%. Og det var jo også en øl, der ligesom blev skubbet rimelig hurtigt ud af boksen herfra. Altså meningen, at det gik hurtigt, den solgte. Men Alex, han er jo dygtig til at brygge derudfra, så der fik vi hurtigt lidt erfaringer. Og vi har efterfølgende lavet 2, og den ene, det var en, vi kaldte Champagne Kush, som også bare strøg til top, så blev faktisk en af de bedste øl rated på Untappd sidste år. Var det ikke den, der valgte guld faktisk? Jo, det var faktisk den, der valgte guld. Untappd, nu når jeg siger det, det er jo en ratingsapp for ølnørder, ligesom Vino, hvor du kan gå ind og tage et lille billede af QR-koden eller stregkoden, og så kan du faktisk gå ind og give den karakter, din øl, og så kan du læse om, hvad alle andre har givet den også, og det er lidt sådan, man finder frem til de sjove bryghus eller de sjove øl, eller hvis der er noget, man skal prøve på en festival, ligesom et stort program. Så det er jo meget, meget sjovt at kende som ølelsker. Jamen fremtiden her med Christianias Bryghus og Christiania det hele taget, det er jo sådan set, at vi skal bare have vores eget produktionslager herinde. Så må Christiania få fingeren ud og prøve at give nogle af de tomme kvadratmeter, de har over det hele. Så forhåbentlig med de nye kvadratmeter boliger, der skal komme, der håber vi da selvfølgelig at kunne få lov til at få en lille bid af kagen og medbetaling af det hele. Hernede i nærheden af downtown, hvor vi kan have vores egen produktion. Og måske åbne op samtidig med en lille bar ved siden af også, så man har 2 herinde. Fordi at, det er lidt drømmen for mig, hvis vi snakker Christiania Bryghus. Og så vil jeg jo rigtig gerne koordinere det med Christiania også, og
kopiere street food markedet derude og tage alle drikkesalget selv og så få en masse madbord ind og sådan noget, ikke? Så vi har mange idéer og mange drømme, men min der er helt sikkert det, at vi skal ligesom give mere plads igen og have den gamle idétankning med at hey, der kommer en kunstner, jamen stil dig op her foran mig, der er plads lige her, værsgo, i stedet for at sige, giv mig 1000 kroner, så må du stå der. Det er sådan, det hænger ikke rigtig sammen, den måde, vi er vokset ind i. Så Christianias fremtid, det er med et større bryghus, og så vi også kan fokusere på at brygge hele tiden, og bare være der, og så tage ud og rejse og brygge med dem, og så kan alle vores drenge stå for det hernede, hvilket de gør allerede i forvejen. Det bliver en skøn ting, håber jeg. Og så har vi jo Lukas, han er jo en gammel kending også, og har været med i bryghuset over flere omgange, og ja. Og på ture og... Ja, Budapest og alverdens ting. Jeg er Emils gode kammerat, en af bryggejerne og brygmesteren. Gode kammerats ven. Kendt Emil, siden jeg var 10 år og kommet også ind på Christiania, siden jeg var helt lille. Men jeg er oprigtig faktisk fra Østerbro. Min primære opgave er, hvad hedder, bartender og lagerstatus. Jeg er ikke så meget ind over bryggeriet endnu, men jeg gad godt, og jeg kigger der også med, når der bliver brygget, men... Det er primært brygmesterne, der rører på knapperne. Ikke? Der er mange stamkunder også, der kommer. Og så har jeg faktisk også fået en masse kammerater inden for Østerbro og Nørrebro herind til. Fordi de ligesom også altid har været her tilbage i tiden, men også er rigtig godt kan lide øl. Men der kommer også rigtig mange udefra, mange ølentusiaster, der faktisk kommer og besøger os hele vejen fra Jylland af, Esbjerg og den slags. Også blandt andet ledelseskammerater, som der kommer hele vejen fra Esbjerg af. For at smage vores øl. Vi kører biowalks rigtig meget. Jo. Det er også et koncept, jeg startede op, hvor vi har lokale mennesker, der går ture med turister, der vil gerne ud og se Christiania, koordineret med øl. Og så går vi rundt omkring Christiania cirka 2 til 2,5 timer og smager 5 øl undervejs, og så får man sådan et lækkert lille glas her, til man også kan tage med hjem. Det kører meget godt. Vi har kørt flere tusind mennesker igennem, tror jeg. Jamen, tak for besøget, og kom med lige forbi en dag, og besøg Christiania, og ja, uden alle jer, så er vi ikke særlig meget, så kig forbi os, og nyd nogle øl, og ja, når sommeren endelig er kommet, så er vi her igen. Lukas, han er klar til at servere nogle flere øl for jer. Jeg har valgt tre forskellige øl her, og den første øltype, det er en American IPA, en Bombay, vores allerførste IPA, vi faktisk fik lavet med ristet hamfrø. En super lækker øl på 6,4%. Fungerer godt til stort set alt slags mad, og også bare til nydelse, rent i sig selv. Og så har jeg nummer to øl her, det er en Blueberry Kush. Den er meget syrlig, men også rigtig frugtig. Det er sådan lidt mere en tyløl, hvis man kunne sige det sådan. Fungerer rigtig godt her i sommermåned, hvor Bombay'en den fungerer lidt mere end all-around pilsner hele året. Og så har jeg Milky Way'en her, det er New England IPA, en forholdsvis mere frugtig øl, men alligevel på 7%. Man smager ikke de 7%, men jeg lover dig for, at du skal nok mærke den. Den er opkaldt efter faktisk Mælkevejen, efter gaden her, som vi er på. Og Bombay'en den er faktisk opkaldt efter en gut, der kom fra Bombay af, som har arbejdet her på Christiania, som vi har opkaldt øllen efter. Og Blueberry'en, den har vi lavet et collab med et polsk bryggeri, der hedder Rockmill. Den har faktisk været udgået. Den har ligesom fået en genoplivning, fordi den har været så god, og folk har spurgt efter. Min yndlingsøl er faktisk Blueberry Cushion for tiden. Ja, nok også fordi det er så lang tid siden, jeg har smagt den, så det bringer nogle minder tilbage, når man drikker den.